Måske lidt musik kan hjælpe. Nu er det fandme nok. Hvad? Advarsel. Fjendtlig adfærd registreret. Hvad fanden? Sluk plæneklipper. Anmodning afvist. Hallo, det er mig, der bestemmer. Jeg sagde sluk. Trussel registreret. Aktiver selvforsvar. Du lyder lidt anspændt. Måske lidt musik kan hjælpe. Nu er det fandme nok. Hvad? Advarsel. Fjendtlig adfærd registreret. Hvad fanden? Sluk plæneklipper. Anmodning afvist. Hallo, det er mig, der bestemmer. Jeg sagde sluk. Trussel registreret. Aktiver selvforsvar.